Julen er slut, og jeg føler mig lidt i et abstrakt humør. Jeg ved ikke lige nøjagtigt, hvad abstrakt humør det egentlig er, men jeg kunne godt tænke mig at lave en abstrakt tegning i dag. Og jeg har været ude og bruge penge i går, da jeg var ude og købe nogle tusser og noget. Jeg købte sådan nogle Poshka-tusser. De kan male på alt. Sten. Biler. Jeg tror, jeg vil lige vil sige vandmænd. Det kan de ikke male på. Men jeg skal i hvert fald bruge dem til den her tegning, jeg vil lave nu. Og den er abstrakt. Så følt anything. So watch out, my love gets old.
didn't know love could ever feel like this. I didn't know body shivers from a kiss. Now I know it's been so very long, 'cause it's been forever since I felt anything. Subscribe, og husk at trykke på klokken, så I kan blive notificeret om, når jeg skal uploade min næste video. Tusind tak! Jeg har ingen anelse om, hvad jeg sagde. Hvad var det, du sagde? Tak fordi I så med. Husk okay. At like, comment og subscribe. Like, comment og subscribe. Og tryk på klokken, så I kan blive notificeret. Ja, det er jo godt.